Nu vil de starte med at lægge derned, så vi får hovedet med under. Så det bliver ordentligt vådt. Jeg gider ikke at have, at I kyler ting ud af helikopteren. Og jeg gider slet ikke at høre på rygsvømning og forklare mig røv omkring, at det bare er en lille snip. Er det forstået? Hvis det er sådan, at vi tillader den slags ting, så sejler det hele bare. Det tillader vi ikke. Vel? Kursus! Ret. Godmorgen, kursister. Godmorgen, sekretær. Er I klar til at komme ud og fyre den af de næste par uger? Vel. Tak. Freden. De startede 50 kursister for 6 uger siden. Nu er der kun 22 tilbage, der skal stramme sig an, hvis de skal bestå den lange 10-døgnsøvelse, der venter forud. Vedligeholdelsessæt til våben. Det bliver en øvelse, hvor instruktørerne kigger efter, om kursisterne formår at holde hovedet koldt, når de bliver presset på søvn og mad, samtidig med, at de aldrig ved, hvad der kommer til at ske. Kun én ting er sikker. De testes i aktioner, som afspejler en rigtig jægersoldats arbejde. Og kun de bedste fra denne hårde og udmattende øvelse får lov til at starte på den sidste del af uddannelsen, aspiranten. Kan man arbejde, når man er presset? Kan man arbejde, når man er sulten? Det skal vi jo have testet af. Vi bliver jo nødt til at træne det, som det er i virkeligheden. Og virkeligheden, den er uretfærdig. Går 1 meter bag ved jeres udrustning. Tager soveposen over hovedet og lægger jer ned med hovedet i fodenden af soveposen. Gør det. Men før kursisterne kan komme i gang med den lange øvelse, så skal deres udrustning kigges igennem, så alt er i orden. Og ingen medbringer noget, der ikke er tilladt. Hvad så bedst? Er der noget specielt sted, jeg skal kigge i den rygsæk? Du må kigge alle steder herovre, så. Ja, rigtigt. Der ligger ikke noget marabu eller lidt andet. Man ved sgu aldrig med dig. Bedst, hvorfor tager du affald med på turen? Affald? Ja? Det er en kæmpe fejl, så. Ja, ikke? Hvad indikerer det, når man finder sådan noget i ens regntøj? At jeg ikke har gået det ordentligt igennem. Ja, ikke? Skal huske at tjekke mit affald. Husk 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 at tjekke mit affald. 4. Guld. 5. Jamen. Har du nogensinde tjekket din rygsæk? Jamen. Nej, det kan du fandme ikke have, for det er i stykker. Ja, Kig herud. mit bagstykke har jeg haft lidt problemer med. Det har jeg tapet herovre, sådan. Ja, hvor fanden har du ikke fået bytte for? Jeg har tænkt, det har virket okay med tape indtil videre herovre, sådan. Prøv at hvad jeg siger til dig. Noget, der er stykker, det duer ikke. Og specielt ikke, når man er ude på 10 døgn. Jeg vil Så herovre. sikrer man sig, at det er i orden, ikke? Jeg vil herovre. Ja. Det er mangel på kontrol. Jeg vil herovre, sådan. Ja, du der 10 der. Du ved. 1. 2. 3 og 4. Om 15 minutter fra nu, så står I her ansat på 3 geleder, klar til at påbegynde marchen. Det er individuelt, at I får pakket sammen. Iværksæt. 10-døgnsøvelsen vil bestå af en lang række ukendte udfordringer. Og nu er de klar til at tage fat på første del. Klar herovre, sådan. Skal vi lige repetere, hvad det går ud på i dag? Ja. 50 km march-træning til Nijmegen. Ja. Vi skal forskyde af befalet rute Ja. til nordøst for Tranum. Ja. Og det har vi 12 timer til. Ja. Er det et krav? Det er et krav. Og hvad sker, hvis man ikke består? Ja, så tænker jeg, at så holder vi her. Så tænker jeg også, at vi holder. Det er et beståelseskrav. De 50 km, de skal bestås på 12 timer. Ellers så afgår man for kurset. Ja, nu skal de vise, hvad de kan. Om de gjorde det rette stof. 2 kolotter. Jeg vil sige, det er en god opvarmningstur. Det bliver meget værre senere hen. Godt, de 12 timer, de starter nu. På jeres pladser. Færdige. Go! God tur! Tak. Er vi der ikke snart? Så er der kun 11 timer og 32 minutter tilbage. Jamen, min forventning det er jo, at de viser deres 100% indstilling til tingene, fyrer den af, hjælper hinanden derude, fordi der er op- og nedgang i det.
Vi vil gerne have så mange med som overhovedet muligt. Men erfaringsvis siger også, at nogen kommer til at tænke lidt for meget over tingene. Og så finder de ud af, at det var måske ikke den her gang, det skulle være. Bil om 10. I mål, og så tænker jeg, at vi skal... Forstår der vel noget grillmad derinde og i bivakken og... Guld. Der er kun lige over 4 tilbage. Den finger der, Den passer lige på stregerne. det er jo 1,5 kilometer pegefinger, du har. Den er jo større end kasserne på et 2 cm herkort. Det passer sgu meget godt. Jeg skal nok være en lille smule mindre kæk til tider. Det er jo samtidig også min styrke. Det er at mit høje humør og den indflydelse, man kan have på de kammerater, der er omkring en. Så når de kan se på en, at man selv kan sidde med et smil på læben, når det regner, så skal der ikke meget til at tænde en gnist hos alle de andre. Men sammenholdet betyder alt til at gøre sig en forhåbning om at komme igennem det nøglehul, som der er. Jeg er så glad. Ja, smiler ikke. Altså, stemningen er en lille smule trykket lige nu. Hvad skyldes det? Nu er vi i gang. Nu er vi varmet op, ikke? Javel. Det er herligt, altså solen skinner og fuglene fløjter. Jeg kan jo ikke bære mere. Jeg får en god nats søvn. Den står på fruit muesli. Det her, det skal man ikke klage over, tænker jeg. Det kan man lige klare. Der er mange, der har spurgt, hvorfor jeg ikke bare er blevet cykelrytter eller et eller andet, fordi de presser også sig selv. Men jeg føler bare, at det her, det er sådan, det er det ultimative, man ligesom kan blive udsat for. Og jeg tror ligesom de fleste her, der er glade for at være soldater, så gider man ikke bare være soldat. Man gerne være en del af de bedste, ikke? Så. Det er jo det her, vi har glædet os til. Alle de andre uger har været spændende og har været god opvarmning. Det er det her, vi har kæmpet os frem til. Så det er bare enormt dejligt, at det endelig er der. Nu starter 10-døgnsprøven for alvor, hvor de hver dag skal igennem en række simulerede krigsscenarier. Jeg tænker, det er det tætteste, vi kan komme på virkeligheden. Det er jo mange ressourcer. Det er helikopter, det er fly, det er mange Honda-Force derinde for at skabe det rette miljø. Så hele tesen om train as you fight, den forsøger vi at efterleve så vidt muligt. De 10 døgn bliver alt andet end en hyggelig skovtur. For yder kursisterne ikke det, som instruktørerne forventer, så bliver de prompte pillet fra. Klokken 05:30. Øvelse Trano. Angreb på objekt med skarpskydning og sprængning. De skal vise, at de kan påtage sig de mange forskellige ansvarsområder, som det kræver at være jægersoldat. Drøs. Radio. Allerede på den første øvelse vil instruktørernes øjne hvile på kursist nummer 12, Dux. Dux. NK. Nu strammer vi selvfølgelig op, og det vil sige, at vi lægger mere og mere pres på dig. Fordi vi er også nødt til at finde ud af, hvor din grænse er. Ofte så ser vi unge mennesker, de har en forestilling om, hvor deres grænse er. Og der hjælper vi dem til at finde ud af, hvor den reelt er, for ofte er den længere ude, end de selv har en forestilling om. Så er det bare for at lave den lige fra i år. Hver øvelse kræver, at kursisterne forbereder og planlægger deres aktion til mindste detalje. Og det er vigtigt, at Dux og hans team holder sig vågne og klar til næste morgen, hvor de skal lokalisere og destruere fjendtligt materiel. 4 lette maskingevær. 1, 2, 3, 4. 2 PV'er. 1 PV. Må jeg se baghånden?
Ja, tak. Altså, det sværeste for mig ved at være NK, det er måske, at jeg nok ikke er typen, der er mest sådan bossy. Men det skal man som NK. Man skal tage den der rolle på sig. Ikke være sur, men at være lidt mere bestemt, og så holde styr på alt materiellet og alt det ligesom logistiske, sådan så patruljeføreren han bare kan tænke på det taktiske. Er der nogen, der ikke har sat batteri i deres debal endnu? Dux han har fået den rolle som næstkommanderende, fordi vi føler, at han har nogle gode færdigheder. Vi har prøvet ham i nogle andre roller tidligere, og der har vi egentlig fundet, at de opgaver kunne han godt løfte, og derfor så vil det give mening nu at prøve at teste ham af i en lidt tungere førerrolle. Og det er det, han bliver i nat. Dux og resten af kursisterne har planlagt angrebet hele dagen og har transporteret sig i helikopter og til fods mod stedet, hvor slaget skal stå. Så nu må han håbe, at angrebet forløber som planlagt, og hans indsats bliver værdsat af instruktørerne. Det er jo det, vi kalder en kamppatrulje, og der skal man simpelthen frem og bringe nogle springlemmer ind på det objekt, man skal have ødelagt. Det er den store issue i det her, det er jo at komme uset frem. I det øjeblik, vi springer objektet ud, så er vi erkendt, og så skal det gå stærkt, når vi skal væk derfra. Rock er på det andet hold, og så Halo her. Halo herovre, godt. Jeg vil gerne være i efterdag, fordi det er en drengedrøm fra helt lille. Så jeg har været værnepligtig i den kongelige livgarde, og så har jeg været på sergeantskole. De vil gerne have, at man viser sig selv og viser, hvad man er for en person, når man bliver allermest presset. Man skal vise dem, at de godt kan regne med en, og at man kan have sit kram. Usikker i forberedelsesfasen. Det er første gang, han stifter bekendtskab sådan rigtigt med det. Så det bliver sådan en lidt usikker plan, men da vi kommer ud, så tager han også nogle rigtig gode discipliner, hvor han tager ansvar, hvor vi er tæt på fjenden og så videre. Så fin indsats. Det var et rigtig godt angreb, der blev gennemført derude. Rigtig godt ildeoverfald. Det var rigtig godt panservandsarbejde, og jeg synes også, at NK... Hvor står du henne? Du sidder der. Du shiner også. Der er altid noget, vi kan blive bedre til, men det kan vi altid kigge på. Hvor er du henne? Hvor ligger du henne i rækkefølgen her? Sådan, hvis du selv skal rangere dig ind. Den øverste halvdel. Nummer? Det kommer an på, hvilken... altså, er samlet det hele? Sidst? Nummer 9. Nummer 9? Ja. Hvem er bedre end dig? Fast. Fald. Du er faktisk bedre end dem. Nej? Okay. Så pas på med, bare fordi der går noget gamle her, og du er en yngre befalingsmand her. Ja. Du ligger faktisk bedre end dem. Hvis du fortsætter bare ned ad det spor, du kører nu her, og bliver ved med at udvikle det, som du gør her, så står vi også der en gang i juni, juli måned og fejrer det her. Det går godt. Vi har i hvert fald fået videre, at vi har været gode. Så det er lækkert. Vi har været lidt træt, ikke? Jeg håber, vi skal ind og sove nu her. Det kunne være lækkert. Det var en lang nat, men også kun 8 dage tilbage. Kan du ikke se en ende på det? Skal vi hygge os?
Kursisterne har nu været vågne og i gang i 24 timer. Og selvom de trænger til søvn, så har instruktørerne flere planer for dem de næste mange døgn. Vi har sparet dem for at sove her, så de kommer til at være trætte i nat, når de skal løse opgaven. 1. Lokalisering af tunge våbensystemer. Næste øvelse er allerede skudt i gang, og igen foregår planlægningen typisk i dagtimerne, mens mange af operationerne starter om natten. Øvelse 2 er en taktisk landgang med gummibåd. Og denne gang er det kursist nummer 51, Bæst, som er i særlig fokus. Han skal nemlig testes i rollen som spejder, der kræver egenskaber i ledelse og navigation. Så jeg skal sørge for, at vi rammer rigtigt i land, og vi kan finde vej, når vi først kommer i land. Bedst. Det er klart den bedste mand på holdet, synes jeg. Ingen tvivl om det. Han har hele situationsfornemmelsen. Han ved, hvornår han skal byde til. Han har allerede set, hvad han skal gøre, og hvordan det er, han skal agere. Det har han 100% styr på. Ham her, han er her kun for én ting. Det er for at blive jægersoldat. Og det går han også. Han er søgt ind i forsvaret, fordi han gerne med jægersoldat. Yes. Bæst fører tropperne sikkert i land og godt videre. Så sammen med Dux har han imponeret instruktørerne. Og igennem de næste mange dage bliver alle kursister fortsat testet i forskellige krigsscenarier og i forskellige roller. Alt sammen for at finde ud af, om de kan træffe de rigtige beslutninger, selv når presset er størst. Jamen, hvornår bliver man presset? Er det, når du står i 10 km højde og hopper ud af en flyvemaskine, og det er sort dernede? Ja, der er nogen, der er presset der. Når du får kontakt med fjenden derude, og der bliver skudt på dig, er du så presset? Jeg kan love dig, at hver eneste mission, jægersoldaten er ude på, så har han gavn af at kende sine grænser. Vi kommer til at køre sådan her de næste mange døgn. Så skal vi finde de mennesker, som der kan finde ud af at navigere i det felt, hvor de er søvnige og er sultne. De mennesker, som bliver sådan lidt nogle primadonnaer, når de kommer ud i den der del af deres mentale tilstand, dem kan vi ikke bruge. Jakob, så der er 25 timer i døgn. Ja, der. Men det er kun 24 timer af dem, du laver nu. De 22 kursister har nu været i gang i 5 døgn, og der har kun været mulighed for ganske korte hvil. Men de næste 5 døgn skal blive endnu hårdere. De antal timer, jeg har sovet, det kan tælles på, ja, jeg vil ikke sige på en enkelt hånd, men på et par fingre på den ene hånd under den 10-døgner her. Hvad skal I gøre, når I bevæger jer derude? Hvad skal I gøre brug af? De ting, vi har taget med. Lige præcis de ting, I har taget med. I har night vision med, I har termisk med, og så vælter I bare rundt som nogle hovedløse høns. Og det der, det er pisse væsentligt, at I bruger de her ting, I har med. Hvis I laver ligesom jeg gjorde nat, så bliver man bare slået ihjel, når det bliver virkelighed. Som dagene skrider frem, bliver det for instruktørerne mere og mere tydeligt, hvem der ikke kan klare det konstante pres, kombineret med et stort søvnunderskud. Vi må jo sige, at i sidste uge var vi ikke vildt imponeret. Vi er endnu mindre imponeret nu. Ja. Så han har ikke noget at indhente det og komme ind på det færdighedsniveau, vi gerne vil. Det er aldrig rart at skal afskede folk. Men på den anden side, så vil jeg også have det rigtig, rigtig dårligt ved at tage folk ind, der ikke har det, der skal til. Fordi i sidste ende, så kan man dø af at være i den branche her. 75-2. Står der kun én, når vi er færdige, der er egnet, så vil vi hellere kun have én, end vi får 7-8 stykker ind, som er mindre egnet. Jeres anbefaling er? Det er, at han afgår i dag. Stopper nu. Ja. Så vi går ikke på kompromis med det her. Ja. Instruktørerne har diskuteret det rigtig meget, og vi er nået derfrem til, at vi er nødt til at sige stop her. Ja. Du må godt pakke dine ting. Det skal jeg gøre? Ja. Jamen. Man ved aldrig, hvor man står henne. Og det er lige meget, hvor godt det går for nogen. Så føler man er aldrig 100% sikker på, at man er købt eller solgt. De startede 22 mand på 10-døgnsøvelsen, og lige så stille bliver de svageste led pillet fra. For der bliver slået ned på selv de mindste fejltrin.
Hvem smed papir ud af døren under flyvningen? Enten så finder man ud af, hvem der er nu, eller så ender I alle sammen ned i jorden. Der var en lille snip, der røg af min ud af... Altså den blæste. Så du smed noget af det ud af døren? Det blæste. Tænker du, at det er passende at køle det ud af døren, Drøn? Blæste af. Jeg prøver ikke på at smide ud. Det lyder som rygsvømning, det der. Var der andre, der smed noget ud? Tænker, vi skal ned og kigge på åen, Drøn. Så du lige gå ud der og sætter den ned. Nu lige starte med at lægge den ned, så vi får hovedet med under, så det bliver ordentligt vådt. Ja. Drøn, jeg gider ikke at have, at I kyler ting ud af helikopteren. Og jeg gider slet ikke at høre på rygsvømning og forklare mig røv omkring, at det bare er en lille snip. Er det forstået? Hvis det er sådan, at vi tillader den slags ting, så sejler det hele bare. Det tillader vi ikke. Vel? Hopper i gang med at forberede. Dem, der står tilbage her, det er dem, der har det rette mindset. På 10-døgnsøvelsens sidste store mission skal kursisterne finde de ekstra kræfter frem, da de kun har sovet 3 timer de sidste 7 døgn. Og det gælder især Guld, der har fået tildelt en førerrolle i et stort bagholdsangreb. Og det er det, vi vil kigge på nu. Vi er nået til finalen, og det her det er faktisk den sidste øvelse, hvor kursisterne er ude og virkelig skal vise, at de kan det, vi har lært dem nu her. Så der er meget på spil for den. NH forsøger at flytte deres enheder mod nord og øst, men trods det er det lykkes NH at tilfangetage en strategisk vigtig medarbejder fra SOCOM. Jægerkorps har fået til opgave at befri denne VIP og sekundært ødelægge forsyningskøretøjer og andet vitalt materiel. Så vi mangler en på... Skal du bare have bæst på støt? Ja, men jeg skal finde ud af, om han er hjælper eller om han er LMG så. Hvis vi ikke har 2 panserværn med, så skal vi LMG med i stedet for. Det begynder at trække nogle tænder ud heroppe. Så nu skal vi i gang med vores sidste opgave her i nat, som er et baghold. Det kan godt være, at det så bliver støtteholdet, der sætter 2 mand ud og blokerer den vej, han løber. Så det har vi forberedt hele formiddagen her. Så I bare ligger sådan her i 2-3 minutter og bare klar til at trykke. Så er det blevet aftræk her. Der er blevet taget det bløde. Vi bliver udfordret lidt, i og med at det ikke er et baghold, hvor vi kan få lov at slå målet helt i stykker. Men der er en person, en VIP, som vi skal have ud derfra. Spejderne har den anden udgave. Det er jo en meget realistisk opgave, vi har her. Vi ser journalister og andet, der kan blive taget af ekstremister derude og blive ført fra sted til sted. I lukker bogen sammen, og så har jeg din højre derude. Og der er vi gode til med vores efterretning at finde ud af, hvor de er henne. Og det hurtigere vi kan slå til med at stoppe sådan en kolonne, det større chance er der for, at vi kan få gidslerne befriet. Et anderledes field of view, det giver os jo en taktisk fordel og muligheden for at planlægge, hvad vi præcis vil gøre, helt ned i de små detaljer. Alle de her lækre ting, som afgør, om det bliver godt eller om det bliver pissegodt. Efter 8 dage uden mange timer søvn, skal Guld og resten af kursisterne nu ud og befri en vigtig VIP, der er taget til fange. Noget, som de tror vil være den sidste øvelse, inden det hele er slut. Patruljen har nu lokaliseret kolonnen af biler og venter kun på, at Guld starter angrebet. Nu! Skyd ham der! Giv den gas, Lux! Guld. Han er sgu en Duracell-kanin, der bare vil fremad. Han arbejder ihærdigt og vil gerne gøre tingene rigtigt, og det gør han også rigtig mange af gangene. Angreb, spær, bekræft, at du har fat i VIP. Skidt. Godt arbejde. Slut. Jeg synes faktisk, han bider godt på. Og så, når han så kommer ud på opgaven,
så viser han så sit sande jeg, for der er han god. Han pisker op og ned og laver alt det, han skal. Fedt. Til pick-up. Jamen, det gik udmærket. Vi er jo en flok perfektionister heroppe, så vi synes jo altid, der er plads til forbedringer, og det er der jo også. Men vi løste opgaven, og Gisle sidder i helikopteren nu. Opgaven lykkedes jo fuldstændig. Alt gik godt, og man sidder og egentlig slapper lidt af på vej tilbage i helikopteren. Og det er jo en del af opgaven, det her. Den er ikke løst, før man er hjemme og har afrapporteret opgaven. For på landjorden venter der kursisterne en overraskelse. En såkaldt Hunterforce, der har til opgave at tilfangetage specialenheder, ligger på lur og venter på dem. Og pludselig, da man lander, der sker der et baghold i det øjeblik, de stiger ud af helikopteren. Det er jo en Hunterforce, der går ind her og tilfangetager den. Giver dem hæt over hovedet, og vi fjerner folks sanser. Nyd jeres rygsække bagved jer. Ned på maven. Kom nu. Af med rygsækken. Vi fører dem hen i et område, hvor at de ved ikke, hvor de er. Det er meget, meget svært at styre tiden, når man er træt og været presset, og man står 1 time, 4 timer eller 10 timer. Man mister hurtigt orienteringen der. Og det er et pres for nogen. Og det vil vi gerne se, hvordan man håndterer. Der er i hvert fald efter min mening 2 typer mennesker. Der er dem, som der kan håndtere presset, og så er der dem, der ikke kan. Det er viljestyrken og personligheden. Alt det andet, det kan man jo lære. Jeg er dybt skuffet. Kig til højre. Venstre. Man går ikke ind og pisser på en hel masse og begynder at lave noget, som overhovedet ikke er inden for spillereglerne. Hvis man ikke kan forstå det, så er der ingen plads her i Jægerkorpset. Jeg springer lige ud!